Yo, what's up? Vi er hjemme hos Mads. What's up? Vi skal til IB. Shot, prøv at se, hvad sker for ham lige nu. Det er Big Mossy. Vi er langt væk nu, mand. Vi er på landet. Det er lige det. Det virker sgu kun på en hoppepude. Det er med på sådan en hoppepude, så luften den gør sådan. Prøv at se de der små børn, mand. Seriøst. Nej. Sker der? Over handballer der, mand. Det er bare over det hele, det er bare handballer. Shit, man. Handballer. Prøv at se over handballerne. Sådan en handball. Man kan lave nogle syge... Der er fucking mange. Er det video? Hallo, er det video? Du går hele vejen ned. Hallo, du fucker ikke med 10. Fordi jeg er 10. Lav lige en back. Du tager ikke glad, børn. YouTube. Prøv at lave baby mills. Lav lige nogle break. Jeg kan godt i den der pool. Den der i Grøndal. Den der gummi. Der er sådan noget foran. Alle københavner på at spring på grund af Grøndal. Ja. De har alt. Det står de mangler. Vi så nede, og vi tager hele vejen på Næstved til København bare på Trøjsland. Han kan gøre det på en træm. Og heller lande